Viggo kunne give en skideballe, så den sagde i os i minimum 14 dage. Men så begyndte vi at glemme det. Og så kunne vi jo få en mere. Men ja, det var en af mine gamle venner. Viggo døde i en alder af over 90 år. Men ja, jeg har virkelig haft meget glæde af at komme i det hjem, selvom det også har været et par gange, hvor jeg ikke synes, det var så sjovt. Lad det være.